frømandskorps og jægerkorps bruger hver deres skole. Hvor man kan sige, at frømandskorpsen ligger meget op af SEAL Team, altså fra USA. Og der har man en idé i frømandskorpset om, at man nedbryder folk, og så bygger man op igen til det vil. Hvor vi i jægerkorpset har måske en holdning til, at vi tror ikke, vi kan ændre personligheden. Folk er, som de er, men vi kan bygge på dem. Så derfor stiller vi store krav om, at man har nogle grundlæggende gode militære færdigheder, når man kommer. Og så bygger vi faktisk i første omgang på med det vi kalder et patruljekursus på 8 uger, hvor man får en overbygning på det at være soldat. Mm. Det vil sige, at man bliver faktisk sådan ligesom en supersoldat. Og derefter har man så et aspirantkursus, hvor man tester personlighederne og de ting af. Så det er forskellige måder, man kan gøre det på. Så fortæl lidt omkring det her med at nedbryde folk. Hvad virker det, eller virker det ikke? Jeg vil sige, at vores søsterenhed derovre, frømandskorpset, de har nogle dygtige frømænd. Så om det virker eller ikke virker, det skal jeg ikke være dommer på. Jeg tror bare ikke på, at man kan ændre folks personlighed. Jeg har selv været med til, at vi kan presse folk og folk, fordi hvis de bare gør det, jeg siger, de skal gøre, når jeg står der, og de gør noget andet, når jeg ikke er der, så har jeg fejlet i min træning af dem. Så jeg tror ikke på, at vi kan ændre folks personlighed. Jeg tror ikke på konceptet om nedbryde folk og bygge dem op igen. Fordi når vi er der, måske først i midt i 20'erne, så er vores personlighed altså lagt fast. Mm. Vi kan påvirke dem lidt, det er der ingen tvivl om. Selvfølgelig kan man gøre det. Det kan vi altid gøre. Og så i jægerkorpset, der siger du, der bygger man mere ovenpå i stedet for. Man prøver i stedet for mere at uddanne måske folk til at bruge deres personlighed på den rigtige måde, kunne jeg forestille mig. Sådan at man ligesom bliver lidt mere bevidst om, hvem er jeg, og så hvad er det for nogle tilbøjeligheder, jeg har på godt og ondt til at kunne håndtere visse situationer? Altså vi kan sige, vi stiller faktisk et krav om, at folk har faktisk et forholdsvis højt niveau inden for almindelige soldatermæssige færdigheder. På det sidste, vi kørte, altså der, hvor der var en tv-udsendelse på det også, der havde generalen stillet krav om, at vi skulle forsøge at få nogen ind fra det civile. Det kan man over i frømandskorps, der tager man civile ind, og så bygger man dem op. Det kunne vi godt se, det kunne vi faktisk ikke, fordi at de havde ikke det niveau, der skulle til. Så derfor fik de 7 måneders uddannelse i Haderslev først som civile, og så kom de op på patruljekursus. Men vi måtte også erkende, på grund af, at de ikke havde erfaring inden for det her, så var der ikke nogen af dem, der gik igennem. Mm. Så det kræver altså, at man har en grundlæggende stor militær uddannelse, inden man begynder på det her. Altså enkeltmandskæmperuddannelsen. Mm. Okay.